Er I parate, børn? Ej, ej, herr kaptajn! Jeg kan ikke høre jer! Ej, ej, herr kaptajn! Hvem bor i en anden, der stypt i det blå? SpongeBob firkant! Er gul og porøs og sur som få? SpongeBob firkant! Og plapper om alt i en endelig strøm? SpongeBob firkant! Han er ikke just en svigermors strøm? SpongeBob firkant! Er I parate, børn? Ej, ej, herr kaptajn! Jeg kan ikke høre jer! Ej, ej, herr kaptajn! Hvem bor i en anden, der stift i det blå? SpongeBob firkant! Er gul og porøs og sur som få? SpongeBob firkant! Og plapper om alt i en endelig strøm? SpongeBob firkant! Han er ikke just en svigermors strøm? Er I parate, børn? Ej, ej, herr kaptajn! Jeg kan ikke høre jer! Ej, ej, herr kaptajn! Hvem bor i en anden, der stift i det blå? SpongeBob firkant! Er gul og porøs og sur som få? SpongeBob firkant! Og plapper om alt i en endelig strøm? SpongeBob firkant! Han er ikke just en svigermors strøm? SpongeBob firkant! Er I parate, børn? Ej, ej, herr kaptajn! Jeg kan ikke høre jer! Ej, ej, herr kaptajn! Hvem bor i en anden, der stift i det blå? SpongeBob firkant! Er gul og porøs og sur som få? SpongeBob firkant! Og plapper om alt i en endelig strøm? SpongeBob firkant! Han er ikke just en svigermors strøm? SpongeBob firkant! SpongeBob firkant! SpongeBob firkant! SpongeBob firkant! SpongeBob firkant! Er I parate, børn? Ej, ej, herr kaptajn! Jeg kan ikke høre jer! Ej, ej, herr kaptajn! Hvem bor i en anden, der stift i det blå? SpongeBob firkant! Er gul og porøs og sur som få? SpongeBob firkant! Og plapper om alt i en endelig strøm? SpongeBob firkant! Han er ikke just en svigermors strøm? SpongeBob firkant! SpongeBob firkant! SpongeBob firkant! SpongeBob firkant! SpongeBob firkant! SpongeBob firkant!